Team hat Knut Fjernsyn. Torfahrt. Grün hat ein Regentien. Ja. Samsung. PDTV. Michael. Ja, men wow. Fuck. Han pakker sådan noget her ind i sådan. Den er næsten ikke åben. Åben den. McDonald's? Vi har fået McDonald's. Det er godt, Jimmy. Naturvidenskab skal være sjovt. Hvad? Nå. Åh ja, se køkkenet. Oh, ja. Vinduet er malet. Opvaskemaskine. Hey. Det er ikke en laser. Dumkopf. Dina. Lamp, der er skæv. Det er Tinas skyld.